tidligere i Julemand Søger Kærlighed. Hej. Jeg hedder Andrea, så... Drømmekvinden for mig, det er nok en, der ikke går op i jul overhovedet. Jeg elsker jul. Nå. Snakken, den går bare helt vildt godt. Jeg kan rigtig mærke, at vi så de bonder. Er vi sikre på, at hun ikke i virkeligheden er en... Efter en succesfuld speeddating flytter Andrea nu hjem på julemandens gård. Jeg er rigtig spændt på at flytte ind sammen med Jule. Jeg glæder mig til at lære ham bedre at kende, og til at han kommer til at lære mig endnu bedre at kende. Ser jeg vinduer? Ja, kom ind for. Hej. Jeg er klar til at give Andrea en chance. Ja, tak. Værsgo. Jeg vil jo bare gerne finde en og dele livet med. Så bare damerne, eller bare, du kan bare gå ind først, så er det, ja, det er så her, jeg bor. Ja, så. Ja, jamen sådan kan man også bo. Ja. Ja. Ja, men hvis du bare følger med her, så kan jeg vise dig, hvor jeg har mit barberkort, eller hvor jeg har min sådan kontor, og der, hvor jeg sådan sidder og arbejder. Og så går jeg herind, og så har jeg listen over, om børnene har været artige eller uartige, så kan jeg ligesom... Så vil jeg sige godnat. Så. Godnat. Godnat. Kan jeg få et godnatmys? Ja. Det er en masse tøj, du har pakket. Så godt nok lidt. Ja, det gjorde det faktisk lidt. Der er vist en af os, der skal barberes. Ja. Men godnat. Godnat. Undskyld. Julie, der er faktisk... Ja. Hvor er det der? Der er faktisk en ting, jeg har... ikke har sagt til dig. Ja. Det er en hemmelighed, som jeg har gået og holdt for mig selv. Jeg synes, det er vigtigt, at du får det at vide. Ja, det tænker jeg også. Jeg har også, ja. Du har måske lagt mærke til, at der er noget anderledes. Anderledes ved mig. Nå, jeg ville da lyve, hvis jeg sagde det. Det er fordi, at jeg er ikke... Nej. Jeg er ikke... Det er også helt okay. Jeg har da også egentlig bare gået og ventet på... I virkeligheden er jeg laktoseintolerant. Hvad? Ja, det er ikke meget, det er bare... Jeg kan nogle gange få bøvl med maven, når jeg drikker mælk. Så jeg lader helst være. Det er bare vigtigt for mig at få sagt, fordi jeg ved, at det betyder rigtig meget for dig sådan... At servere mælk og småkager. Ja. Det er virkelig en lettelse at få sagt. Ja. Ja, puha. Skål på det. Nå nej. Nej, skal vi ikke bare kaste det hele ud? Alt det her. Og småkærerne. Væk med det. Væk med det hele. Det var det, du lige skulle sige. Ja. Ja, det var ikke så let at sige. Jeg har gået og tænkt lidt på det. Mm.
Næste gang i Julemand søger kærlighed. Hej Jule. Og hej Nis. Jeg tænkte på den der sofa der. Skal jeg ikke lige sove på den de næste par dage? Der er nu gået 2 måneder siden Andrea flyttede ind, og jeg er nu på vej ud til gården for at høre, hvordan det er gået. Hej Jule. Dag Lene.